Hej alle sammen, og velkommen til en lille information her omkring mig og Niklas' Monster Gaming DK-kanal. Informationen lyder sådan her, at vi har lagt en plan for, hvornår vi uploader videoer. Simpelthen en ugeplan. Altså, vi har ikke taget lørdag og søndag med, fordi lørdag og søndag, der uploader vi altid videoer. Men, altså hvis vi har tid lørdag og søndag. Men nu skal jeg lige fortælle planen. Om mandagen, så er det Niklas, der uploader videoer. Om tirsdagen, så er det mig. Og om onsdagen, der er det også Niklas. Om torsdagen er det også begge to. Om fredagen er det mig. Og så lørdag og søndag, der er det også begge to, ikke? Det var egentlig bare den her information, jeg vil sige. Jeg håber, I er tilfredse med den her ugeplan, mig og Niklas vi har lavet. Fordi hvis I ikke er tilfredse med den, så skriv det lige i kommentarerne, ikke? Fordi at, det vil vi gerne vide. For eksempel, hvis de nu siger, lad være med, vi skal ikke lige, måske det er en dårlig idé at udgive noget om tirsdagen, for eksempel, ikke? Så det kan I også bare sige, hvis I synes, ikke? Nå, men det var sådan set bare det. Det bliver en kort video, det her, bare lige 1-2 minutter. Ja, det var egentlig det. Og så I kan se så. Nu kan jeg egentlig også lige komme med en information for mig selv. Kan I se her? SimCity står der her. Det er fordi, at jeg har spillet SimCity. Altså, jeg er ikke dårlig til det, men jeg er rimelig god til det. Altså, der vil måske komme en let's play for mig med det. Det finder jeg lige ud af. Det tænker jeg over, ikke? Godt. Men det var bare den her lille info for Monster Gaming. Så jeg vil sige hej hej.